bare lige hjemme hos sine venner. Nå. Ja, slappet af. Ja, okay. Magnus. Hej, Magnus. Hej. Har du haft en god weekend? Ja, jeg har haft en god weekend. Hvad med jer? Jeg har så ikke haft en rigtig god weekend. Jeg har ikke rigtig lavet noget. Jeg har været sammen med mine forældre, og så har jeg været sammen med mine venner hver dag. Så det er sgu rigtig fint. Okay, det lyder som om, jeg har haft en god weekend så. Hvad har du lavet, som du har haft en god weekend? Jeg var sammen med nogle venner derhjemme, hvor vi blev inviteret til en fest, så der tog vi der. Okay. Var der om lørdag? Ja. Okay. Var nogle lækre piger? Der var ikke sådan mange lækre piger overhovedet. Men inden vi kom derhen, der så jeg en rigtig lækker steg. Okay. Fik du så score? Nej, egentlig ikke. Hvad så med hende pigen inden festen? Pigen? Ja, hende pigen fra festen af. Det du snakker om? Nå, altså stegen inden festen? Ja. Sgu da. Nå, jamen så prøv lige at komme med. Det var jo den her streg, jeg mente.